Hej YouTube! Hej! I dag så spiller vi Let's Play Minecraft med Frederik underscore 3. Let's play Minecraft? Ja, vi skal hoppe 3. Ja, og derfor skal dø. Kiggede på mig. Rigtig ondt. Jeg tror, det mangler en mor. Mor? Okay, vi skal have skaffet os tools. Sørger du for det? Ja, ja. Ja, ja. Og så sørger jeg for blocks. For eksempel. Du kan lave... For eksempel, du sørger for en torches. Eller hvad, jeg ved ikke. Torches. Det laver jeg bare selv. For eksempel tools, pickaxe og sådan. Det kan du lige lave af træ. Og så går jeg, tager jeg ned og miner. Der er pumpkin. Pumpkin. Det kan vi godt bruge. Høn for eksempel. Altså, det er jo lamper. Hvis man sætter en fakkel ind i. Op i træet. Og har pændet på et andet træ. Au. Sådan der. Det er jo ikke det almindelige træ, det er mørkt. Ja. Det klemte jeg ikke. Jeg har slet ikke set, at vi er i en world, hvor der er sne. Ej, seriøst? Ja, jeg har slet ikke set det. Og så ser jeg det først nu. Vi er oppe i sådan et halvagtigt bjerg. Jeg tror, vi bare var sådan et almindeligt sted, hvor der ikke var sne. Altså, skov. Jeg hader sne. Jeg synes, det er irriterende. Yeah. Jeg kan ikke lide den lyd sådan duk, når man har Minecraft-lyden på. Når man går på sneen. Jeg skal lige have lyd på. Ellers hører jeg ikke så meget. Men ja, det her er det første video på FlexGamer.dk, tror jeg da. Sejt. Det er også. Hvor er du henne? Du er deroppe. Du har ikke set mig. Jo, jeg har set dig i hvert fald. Enten så jeg dig, eller så jeg Hero Girl dig. Du slog mig. Nu er jeg ked af det. Så kraver man ned. Okay, lol. Ej, lige op med at slå mig, jeg mister hunger. Vi skal så bare, jeg vil ikke dræbe hinanden, mand. Er det det? Åh, jeg ved godt, hvem vi skal dræbe. Ja. Jeg lader snige. Nej, jeg vil lade snige angreb. Nej. Jeg foreslå dig. Hjælp, foreslå mig. Hvordan er det gravet? Er det der gravet, eller hvad? Lad mig se. Ja. Der er mange, der siger... Ro. Oh. Hvorfor er mit udseende, eller hvad? Fedest. Jeg synes ikke, det ligner sådan rigtig kros mere. Men jeg kunne være lige der andet. Nu synes jeg, det ligner fliser. Jeg synes, det ligner altså fliser, mur, eller sten, fliser. Altså for eksempel fliser, man kører på med biler i virkeligheden. Hvor er det egentlig henne, du bor? Hvad? Hvor bor du henne? Hvor er du ikke på Sjælland? Nordsjælland. Nordsjælland. Det skal vi ikke sige i video, hvis der er børn lukker til. Okay, lol. Jamen, vi har ikke sagt, hvor du bor i Nordsjælland. Okay, du skal lige komme og se det her. Jeg får XP, jeg har kul. XP? Sejt! Der ryger jeg XP ud af kulvet. Får du XP ud af kulvet? Ja. Sejt. Det vil sige, når man miner, så får man XP. For eksempel diamanter, Så får du bare 400 levels, hver gang man hugger en diamant. Ja, hver gang man hugger en diamant, diamond. Jeg skal bare finde de der diamonds, og så i stedet for at bruge diamonds til tools, så bruger man det til XP. Men så kan man jo have en øjne, der opgraderer. Det er typisk. Okay. vi har også 4 minutter. Hvad? Prøv at se, der kommer XP ud af blokken. Det er lige om lidt. Blokken, den har følelser. Du har lige slået den ihjel, så. Har du noget sten? Nej, jeg har kul. Kul? Skal jeg lave nogle fakler? Jeg har lidt pinde. Du får det der. Vi skal bo herinde. Jeg har 2 stykker uld. Du må godt få. Det der, vi skal bruge 1 stykke uld mere, og så skal vi bruge 3 stykker uld. Vi skal have nogle senge. Nu har vi til 1 seng. Den laver jeg lige så derovre sted. Okay, jeg skaffer noget flint. Vi deler en seng. Vi holder vagt. Jeg vil have flint.
flint. Det kan jeg godt forstå. Det skal vi bruge. Det skal vi bruge, hvis vi skal til netter. Ja, og fordi vi skal bruge. En bøde. Nå jo. Undskyld, sagde du en bue? Ja. Vi skal da ikke bruge flint til en bue. Nej, vi skal bruge flint til pile. Til en bue. Nå, undskyld, det tænker. Det er jo ikke sengen, vel? Hey, efter vi har optaget videoer, vil du så ikke være med til at spille Black Ops? Jo, det vil jeg gerne. Men nu skal vi lave Let's Play. Det er også rigtig hyggeligt. Og vi laver videoer for at have det sjovt, altså. Det er ikke for sådan at subscribe. Vi vil bare have det sjovt. Vi laver videoer, fordi vi synes, det er sjovt. Vi hygger os. Det er for hygge. Altså, hvis vi ikke har noget at lave, for eksempel. Spørger vi hinanden. Hey, det skal være helt, det skal være helt firkantet, det her. Eller det skal være sådan med flere rum, ikke? Og så skal det hele være lavet træ. Ja, det skal være sådan et rigtig flot sted, det her. Det skal ikke bare være lavet af sten. Det skal, væggene skal være lavet af, af træ, ja. Og gulvet skal være lavet af sten, synes jeg lidt. Eller det der... Væggene skal være lavet af enten det almindelige wood eller wooden planks. Ja. Hvad siger du til det? Altså, en af dem. Ja, det er fint. Jeg synes, at væggene skal være lavet af wooden planks. Ja. Og så skal gulvet være lavet af wood. Ja. Det kunne se fedt ud. Ja. Eller måske omvendt. Det ved jeg ikke, det får vi jo se. Men så skal vi have hugget en masse træ, så, og jeg har en masse cobblestone nu næsten. Og så... Jeg har en masse kul. Kul? Jeg har et stykke grus, jeg stiller. Jeg fortæller, hvad jeg gør hele tiden. Bare sådan totalt kedeligt, mand. Skal du have et eller andet byggemateriale? Altså pickaxe, svær, et eller andet. Nej, jeg vil bare gerne have flint. Nå, så skal du have en skov. Har du det? Ja, jeg har en skov. Okay. Jeg fik lige en flint, da jeg huggede en grus med hånden. Sejt. Men her på Flexgamer, så kan jeg lige så godt reklamere lidt. Her på Flexgamer, så laver vi billeder, tutorials. Eller det kommer vi til. Så nogle forskellige ting. Jubi. Og en masse Let's Plays. En hel masse Let's Play. Vi kan ikke få nok af Let's Plays nu. Vi elsker at spille. Jeg kunne ikke overleve uden computer. Det kunne jeg altså synes heller ikke, mand. Ej, jeg tror godt, jeg kunne, men... Altså, man har også en PlayStation, men okay. Det er altså ikke alle, der har en PlayStation. Ikke alle, det er rigtigt nok. Hey, Frederik? Dem nede i Afrika, de har sgu ikke nogen, helt sikkert. Frederik? Ja? Jeg har noget til dig. Jeg har en gave til dig. Er det smaragder? Nej, jeg vidste godt, jeg ved, der er smart. Tak for kaffe, fik du i munden. Det smagte altså ret ulækkert. Men man kunne godt lave is ud af det, så ville det smage godt. Hey, prøv lige at se den her blok her. Er den ikke lidt født forkert? Undskyld, jeg spørger. Prøv lige at se, Lukas. Prøv at komme hen til der, hvor du kaster sne på. What the? Den er født forkert. Og sådan random, what the heck? Nogle af dens dele er handicap, mand. Er du håndy? Jeg får lige flyttet dig. Ah! Ja. Det er ved at blive nat. Vi skal have kaffe os. Yay! Lol. Man kan lave en indgang sådan der. De kan sådan stilles på den måde. Det er awesome. Awesome fit, man. Nice. Vi skal hugge os noget træ. Og vi skal have fakler. Vi skal have fakler. Kan du ikke lige lave det? Vi skal også have lavet os en mine, men den skal være lidt længere væk fra huset, synes jeg. Og så skal vi have sat fakler hen til den. Og så synes jeg, vi skal have lavet en grusvej. En fin grusvej. Og så, ude ved siden af grusvejen skal der være fakler. Det kunne blive rigtig fedt. Der er en hund! En lille woofy! Og det hedder en ulv, men okay. Nej, den har spist et får. Det ikke er der ved. Den står og kigger på et stykke sort uld.
Åh, lille Woofy. Lille Woofy. Har vi nogle kødben, fordi så kan vi snuppe dem. Åh, ja. der er to mere. Der er fire. Der er helt vildt mange. Det er ulveflok. Vi skal have nogle skeletter. Er der zombier på? Ja. Fedt. Så er det tid til at dræbe. Jeg skulle lige til at slå hunden. Det var altså ikke meningen. Har du noget træ? Så tror jeg, det var. Hva? Har du noget træ? Jeg har 7 stykker ude på mig. Hvad for det? Ja. Yeah. Jeg skal lige tilbage. Må jeg godt designe huset? Det må du godt. I hvert fald. Det er der fik ideen faktisk til væggene og alt det der med træ. Der er designer det. Jeg må også gerne hjælpe til, ikke? Jo. At bygge. Det er jo kun dig. Ego. Skal jeg bare ud. Ellers kunne jeg jo tage ud og hente materialer. Ja. Også. Ja. Der er Ego. Ja, Ego. Hej Ego. Hvordan sker den? Jamen, du har ikke Ego, jeg har Ego. Åh. Det er vildt nederen. Prøv at sige nu. Jeg slår lige mig. Prøv lige at sige noget nu, når jeg siger nu, okay? Nu. Hej. Var der Ego der? Nej. Det er fordi, jeg havde slået mig fra. Er der Ego nu? Jeg kan lige høre. Spider! Hjælp! Åh, HP. Løb her. Jeg skal give den. Au, jeg mangler hunker. Jeg fik et, en sapling. Jeg mangler liv. Au! Skulle du have noget træ? Ja. Skal det bare være mini wood? Ja. Får du også lige 2 stykker ud. Jeg mangler et uld mere, så jeg bliver altså lige nødt til at gå og hugge et får med min økse. Det bliver lækkert. Jeg er altid blod over det hele. Næh! Er en ko, jeg siger lige ud. Ser lige ud. Ikke siger, så. Jeg kan se en ko. Kom her, ko. Jeg er sulten. Ko, en dejlig ko. Dø, mand. Holy, hjælp. Et skelet. Dø, mand. Jeg fik et stykke uld. Hvad, kan vi godt sætte home? What the fuck, man? Wow, man lukker. Jeg fik et stykke tråd fra en edderkop. En edderkop og mig, som der havde edderkopper. Hey, Lukas. Ja. Her i morges, ikke i virkeligheden, ikke? Da jeg vågnede i morges med min mor, vi vågnede samtidig. Så skulle min mor ud og hælde vand i hendes kogekæde, så hun kunne få sin morgenkaffe, ikke? Ja. Så skulle jeg have noget at drikke fra vasken. Så kigger jeg lige ned i vasken, og jeg havde edderkopper. Der var verdens største edderkop nede i vores vask ude i køkkenet. Og vi gav den alt muligt klorin og alt muligt sådan bare brændt op i det, mand. Den var altså kæmpe. Min mor har et billede af det, jeg kan sende dig det efter videoen. Eller også kan vi sende det med i videoen. Bum. Ja, send det nu, så sætter vi det ind i videoen. Jamen, der er bare det problem, jeg ikke kan sende det lige nu. Min mor er i bad. Det tager lidt tid at uploade. Men det er langsomt. Jeg har fundet et godt sted, hvor vi kunne have en mine. Fordi der var en creeper, der sprang, og så ding, så fik jeg lige pæren tændt. En pæren burde da blive sprunget af det. Ej, det har jeg ret godt sagt. Det er sådan, pæren burde da blive sprunget af det, fordi creeperen sprang. Creeper er i huset! Jeg var på besøg, kan jeg høre. Lækkert, hva'? Ah! Hjælp! Jeg dør! Hjælp! Jeg druknede i gravel. Men det her, jeg... Hvor er du henne? Nå, vi er nødt til at slutte nu. Men det her, det var så... Første episode af... Lukas og Frederik på flugt. Jubi! Jeg prøver det. Eller Lukas og Frederik flygter fra creeperne. Ej. Mellem 6 og 7. Ses. Bye. Hej hej.